prøve at kigge på det der. Det der flyet har lavet. Ja, gør du det? Don't fly drunk. Ja, jeg kommer. Jeg tror, det er... Wow. Fuck, det er ledet, mand. Hvad har du gang i, Simon? Jeg glider det i jord her, mand. Tag lige den her. Lige 2 sekunder. Den filmer. Tager du billeder, eller? Filmer du? Nej. Det er ikke mig! Nej, det er ødelagt. Nogle nice skovidyl, og så skider du. Ole har skidt endnu en gang. Ole har skidt i skovidylen. Jeg har ikke skidt, nu er det fucking op. Og så pruttet. Så bruttet. Bruttet. Så pruttet. Det er selv hun om det her. Ja, Elyk, pas på. Ikke? Prøv lige vink. Der Jeg kommer filmer dig. stenskred. Prøv lige vink lige. Fuck, mine sko er ikke gode til det her. Stenskred. Vi er lige bestedet Yosemite's allerstørste sten. Troels, kommer du op, eller hvad? Nej. Pokker, så træerne er højere nok. Mine sko, de kan stå ikke fast. Jeg er godt tilfreds med selv. Du skal bare hive fat. Det er det faktisk ingen... Mine sko står ikke fast, siger jeg. Nej, det er lidt vildt. Kom så. Nej, jeg gider ikke. Skal jeg hjælpe dig? Nej, Kom, Troels. det er ikke det værd. Nej. Så må vi lige hjælpe Troels op. Hvad er det, du ikke forstår?